Folks beginning to talk a lot about Lindstrøm. Everywhere you go, an Bundesliga profil med sådan et dejligt smil, en pjatterøv uden for kategori. Folks beginning to talk a lot about Lindstrøm. Lindstrøm. Snart bliver han en star. Han jobber stenhårdt op i front, glider af på alt med en bold. Han har Stuttgart kort.